Arktis er ikke forbundet med mange farveindtryk, og heller ikke med duften af blomster og græs. Den er forbundet med lyde og følelser helt ind under huden. Lyden af sneen, der knaser under skien. Følelsen af isen i skægget og synet af den uendelige hvide horisont. Så siger vi farvel til Kokbræen, for nu er vi oppe i passet, og lige herom der ligger Møjsalbræen, og så går det nedad og hjemad. Og se lige en udsigt. Ja, men altså. Svalbard er helt uden sidestykke det aller smukkeste sted, jeg nogensinde har set i hele verden. Vi vågnede oppe i vores camp i passet mellem Kokbræen og Møjsalbræen tæt ved Fostoppen. Endnu en dag med det flotteste vejr og minusgrader. Det var med en smule vemod, at vi pakkede sammen, for fra nu af gik vi tilbage mod Longyearbyen, som kun var et par dage væk. Nu kommer du. Møjsalbræen har en længde på ca. 6 km og et fald på godt 600 meter. Med andre ord, det er en perfekte kælkebakke. Vi havde naturligvis undersøgt forholdene for Møjsalbræen hjemmefra, og bortset fra en meget dyb og lang sprække i østsiden, var der intet at bekymre sig for. Vi holdt os godt mod vest. Dog havde min pulk en sær tendens til at styre mod højre og netop over mod den sprække. Vel nede for enden af kælkebakken skulle vi finde vej ned af morænelandskabet, altså resterne af fjeld, som gletsjerne har slæbt med ned. Der var nogle udfordringer med at komme ned, og jeg selv havde turens eneste styrt netop her, da pulken trak mig rundt. Læg i øvrigt mærke til detaljen med isøksen, der blev slynget ud af pulken til sidst i klippet. Lesson learned. Godkendt. Efter den hårde nedfart for enden af gletsjeren, var det dejligt med lidt fladt terræn. Vi mærkede hurtigt, at vi havde kørt mange højdemeter ned, og at foråret var på vej, for vi kunne smøge ærmerne op, da vi gik afsted. Kulden var væk. Og vi er klar. Midt på dagen besluttede vi os for at komme af med noget af den overflødige ammunition. Vi havde forvejen alt for meget med. Afsikrer du inden skud. Og hold fingeren væk fra aftrækkeren. 3 affaldsposer blev stillet op i sneen som små mål, og vi tog tur med riflen. Pulken blev brugt som støtte. Er det nødvendigt at sige, at Uffe og Bjørn ikke ramte noget? Sådan der døden. Bullseye! Lige midt i en jægergryde. Hjertet, jægergryden er sikret. Vi skal have kød i aften, drenge. Første selvfangede måltid på Svalbard. Efter en times tid med leg og sjov måtte vi videre. Selvom vi kom tættere og tættere på byen igen, var her stadig rener overalt. Er man nogensinde i tvivl om, hvilken vej man skal tage ned ad en svær rute, kan man bare følge sporene fra vildtet. Undtagen, hvem end der har gået her. Han var tydeligvis ude på at tage røven på os. Vel nede af Møjsalbræen kom vi først ud i Janssondalen og så videre ud i Adventdalen, med Janssonhaugen til højre. Adventdalen er den største dal i området, og det er også her alle menneskerne bor. Skyerne trak sammen over hovederne på os, og temperaturen steg yderligere. Faktisk blev der nu plusgrader. Blandingen af tøsne og kulstøv fra vejene og minen op i Bolderdalen var nu ekstra hårde ved skiene. Men bekymringen for skiene blev hurtigt overskygget af tykkelsen af isen på søen, vi slog camp på. I det mindste skulle vi ikke længere bruge fuel på at smelte is og sne til drikkevand. Vi kunne bare tage det fra brønden i forteltet. Næste morgen kom vi dog til konklusionen, at vi nok hellere måtte opgive vores lille camp, for vi var faktisk ved at synke.
Vi brugte i stedet dagen på at gå ind til byen og aflevere pistolen, vi havde lejet, og se lidt på hundene og de andre spændende ting i Longyearbyen. Campingpladsen i byen havde i tiden, vi havde været afsted, undergået stor forandring. Her var alt ved at smelte, og en lille elv var blevet dannet. Ibiza! Så er det maskine for sidste gang. Yeah! Juhu! Hey, drenge. Skal vi venner? Du synker. Perfekt afslutning. Sådan. Vand i støvlerne. Spænding Så godt. til sidste sekund. Dagens eventyr involverede en snak med politiet. Det var pisse hyggeligt. De var søde. Skål, drenge. Skål, dreng. Godt eventyr. Tak for en god ferie. Ferie. Det er klart, du har jo ikke lavet en skid, jo. Jeg hang lige i trækvinden hele vejen rundt. Ja. Ja, slip den. Og satan, den er god. Den ligger godt i munden. Ja, en OP og et eventyr. Det er dejligt. Nå ja, op af gletsjeren. Så mangler vi bare den, der skal ned. Den ryger ned der. Svalbard bød på nogle fantastiske oplevelser. Og der er det spidsfindige ved at tage på eventyr, at man opdager alle de andre ting, som verden har at byde på. Når jeg kigger på et kort over Svalbard, ser jeg steder med navne som Colorado-plateauet, Skrinfjellet og Lønstrømdalen, og begynder med at drømme mig afsted. Og det er kun på det ene kort. Går man længere nordpå, dukker navne som Atomfjellet, Newtontoppen og Danskerøjer op. Ja, man kan hurtigt drømme sig langt væk heroppe. Heroppe i kulden, i tomheden og den uendelige skønhed. Arktis er i sandhed der, hvor drømmene får frit løb. Inden du går, så klik lige på klokken i højre hjørne, så du ikke går glip af nye videoer, jeg lægger op. Bagefter så tryk subscribe nederst til venstre og gå ind på Kimbo_Larsen på Instagram for at følge med i nye eventyr.